Er vi i gang? Filmer du? Ja, nu filmer jeg. Både op og nede. skal det være familievenligt? Bare sådan her. Jeg synes, det er skrevet i et program. Det er godt. Lange roman. En kloge close-up. Vi tager et stykke, for du ruller tanden. Ja, så får du en bygning af mig her. Ja, okay. Men det står i grundloven. Har du læst grundloven måske? Hvad? Er der mere end en grundlov? Ja. Jeg har en, og der ligger en inde på Christiansborg også. Og ja, de er forskellige. Ja. Altså min, den er jo ren. Kom med dig og kom tilbage igen. Det var noget virkelig rodet. Altså hun var kun 12 år, ikke også, men jeg kom til at gå en gravid, ikke? så hendes far fuldstændig vende. Ej, det synes jeg så. Det minder bare om historien, du har fortalt en gang før. Det minder om sidste uge. Du må jo... Ej, hun var 13 sidst. Det var den anden. Det var hende fra Holland. I'm doing a joke. Kæft, det ser tøse ud, det der. Ja, totalt. Skal du se, hvor der er læftet? Marie, er de der? Amalie har ikke set ham. Var det ikke i går, eller hvad? Gud. Åh, nej. Det gik skide godt uden dig i går, Marie. Det var så fedt, altså. Så spiller vi det bare op. Husk at bruge det store hul. Ja, han kan slet ikke lade være. Han kan ikke være så sendt, når der er kamera. Okay.